I denne video viser vi, hvordan du nemt tilbereder boba milli med et vandbad. Dette skal du bruge for at blande drikken. Et glas på 50 centiliter med 50 gram is. Et sugerør med en diameter på 12 mm, så perlerne nemt kan passere gennem sugerøret. 2 dl dansk vand, mælk, havredrik eller sojadrik. Placer poserne i det 37 grader varme vand. De kan blive liggende i vandet hele dagen og er på den måde altid klar til brug, når der kommer en bestilling. Tiden i vandet kan variere, men perlerne er klar, når de er helt gennemsigtige og har en blød, elastisk konsistens. Hvis de har en hvid prik eller en hård kerne i midten, skal posen blive liggende i vandet lidt længere. Forbered glasset med is og tilsæt derefter 2 dl mælk eller dansk vand. Når perlerne i posen er helt gennemsigtige, er de klar til at blive blandet i glasset med isen og mælken.